Hej YouTuber her og spiller Hej. Random Gaming. Jeg ved ikke hvad vi vil spille, det ved vi ikke rigtigt. Nej. Det er bare, jeg har bare lyst til at spille alt andet end Roblox og Minecraft. Ja. Ej, det er det. Ja. Hvad synes du? Hvad synes du skal? Skal vi kender du World of Warcraft? Nej, koster det penge der? Ja, der er nogen, der kan gøre det. Så nej, det skal vi ikke. Ticket? Ja, det kender jeg godt. Skal vi spille? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det er nærmest også Minecraft. Ja. Mere end 200 kan jeg lige se alle numrene her. Minecraft-ting. Jeg synes, det er pisse svært at finde ud af, hvad jeg gider at spille lige nu. Synes jeg også, det er. Og jeg har lige sådan ting op, så de kan se, hvad ting er i Minecraft, hvad numrene er i Minecraft, så de kan se, hvad det er og sådan noget. Hvad skal vi spille? Random gaming, og hvad skal vi spille? Tror jeg, vi laver også sådan en Counter-Strike video måske senere i dag. Ja, jeg får det måske senere i dag. Ja, jeg har det nemlig. Counter-Strike Source. Ja. Det er ret svært at finde ud af, hvad vi skal spille. Nå. Okay, så har jeg nok kigget lidt for meget her nu. Jeg ved. Hvad jeg vil spille, det er ikke rigtigt det jeg kan finde ud af. Hvad er det, jeg kan høre i baggrunden egentlig? Alt det der tv eller sådan noget? Det er tv, du kan høre. Ja. Hvem er det, der sidder og ser tv egentlig? Det er mig. Nå. Jeg troede, du spillede computer. Det gør begge dele. Lol. Hvad ser du? Hjemsøg det hus i Hathaway. Ja, okay. Endelig kommer jeg op. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skal lave. Nej, det ved jeg heller ikke. Random spil skal vi spille. Du har ikke det, der hedder Steam, vel? Nej. Det er det, du skal have for at have Counter-Strike. Ja, sort. Ja, så skal du have Steam. Så skal vi sige, vi går ind på den her Minecraft sejrkort. Det skal den bare. Jeg er ikke så god til at finde nogle spil, så hvis du prøver at lede. Ja, man kan også tage gratis og spille hjem. Ja, der er jo masser af spil i verden, der er gratis, der er gode. Jamen, man kan også tage gratis. Jeg har et godt spil, vi kan spille, hvis du downloader Steam. Skal jeg så downloade Steam igen? Har du Steam? Nej, har jeg jo sagt. Koster Steam penge egentlig? Nej, Steam koster ikke penge. Okay. Men der er et, men det der mikro. Hvis det er Steam, så ja. Hvis du så sender det der Steam, der ikke koster penge,
Så kan vi jo prøve at spille det der gratis spil, du har fundet. Jeg sender lige et link til det der Steam. Du skal også lige have lavet account og sådan noget, ikke? Ja. Og der er ingen af tingene, der koster penge, vel? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det kan du lige prøve at se. Prøv at se. Du kan lige prøve at kigge. Velkommen til Steam. Ja, nu er jeg inde på Steam, så er lige link. Den der skal tage for det Steam. Okay. Det koster ikke penge, vel? Kvart over hvad? Koster det penge, eller ej? Altså Steam koster ikke penge, nej. Okay, hvad skal jeg så gå ind på i det Steam? Okay, ja, jeg deler lige skærmen, så kan du se det. Okay. Her, ser det sådan her ud? Jeg kan ikke se det. Ja, nu kan jeg se det. Ja. Der er jeg. Ja, så går det op her, installer Steam. Hvor står det? Nå, der. Nu prøver jeg lige at gøre det langsomt, fordi jeg har ikke prøvet det før. Okay, så installerer Steam. Trykker op på den. Ja, og så hvad? Så trykker du på den. Ja, det har jeg gjort, og så installerer Steam nu. Så installerer Steam nu? Ja, det står der. Skal jeg trykke på installere Steam nu? Ja, helst. Okay. Yes. Ja. Så gør jeg det. Så kommer der et link nede i hjørnet. Nu skal jeg så trykke på det. Men lige. Ja. Okay, jeg sætter delskærmen til. Så kan du hjælpe. Så gør jeg det. Ja, jeg skal lige slukke. Okay. Har du delskærm? Ja. Jeg stopper lige min delskærm, så nej, det har jeg også gjort. Okay. Ja, så kommer du tryk på den. Så kommer sådan en link hernede om lidt. Ja, og så skal du trykke på den der til streg lige ved siden. Så skal du lukke det. Ja, så trykker du på den der ved siden af plusset og stregen. Trykker du på den der. Og stregen. Ja, helt op ovenover der ved det gennemsigtige glas deroppe. Helt op. Helt op. Helt op. Jeg kan ikke finde. Helt op der, hvor du kender godt det der, hvor du forstørrer Minecraft og sådan noget, ikke? På skærmen. Nej, jeg bruger på den her. Ja, trykker du på den. Okay. Ja, så lukker du lige Minecraft ned. Ja. Du har den samme skærm som mig på min anden bruger. Nå. Så ser du det der link ude her på skrivebordet. Hvordan det? Det har jeg glemt, hvordan man gør. Okay, tag lige det der Google. Tag lige det der Google lidt op mere, for jeg kan ikke lige se noget med linker der eller noget. Okay, Google mere op. Så skal vi lige have flyttet. Du tager på det der glas. Ja. Sådan. Nej. Okay, tryk på installer nu. Installer Steam nu. Tryk på installer Steam nu. Så går det lidt ned. Nej, så trykker du på den der. Du trykker på den der Steam. Du trykker på Steam der. Du trykker. Hvilken fucking Steam? Kan du ikke sætte delskærmen til? Så kan jeg følge efter og se. Så slår jeg mit fra. Så kan jeg kigge efter dit. Ja. Ja. Gå ind på Google. Okay, Google.
Gå ind på Steam. Okay, så jeg går ind på Google. Du er inde på det der, man skal ind på. Ja, okay. Du er inde på... Ups. Undskyld, eller kom til Steam. Velkommen til Steam. Okay, så større jeg lige skærmen her. Så jeg både går ind her, installerer Steam. Så går det. Er jeg for hurtig, eller hvad? Nej, ja, det der er jeg inde i nu. Ja, trykker du på den, ikke? Nej. Trykker du derop, herop. Jeg kan ikke læse de der tekster. Hvad er det der? Så tager du... Butik, fællesskab, info eller support. Du skal bare tage den her ud. Herude på skrivebordet, når den er færdig med at lave det. Så tager du den ud her på skrivebordet. Nå, på den måde. Eller nej, prøv at se på min skærm. Så går du... Se, nu har du installeret Steam, ikke? Ja. Så går du ind her. Inde på det der... Ja, så er det her. Og så næste. Nej, så siger du Steam her. Så Steam her, ikke? Så tager du den og sætter den ud. Der står velkommen til installationskoden for Steam. Nej, prøv at se, hvad jeg gør, okay? Ja. Se. Allerførst. Nu har jeg lige downloadet Steam, ikke? Ja. Så kan vi ind her. På. Så er det der. Hey, nu viser jeg faktisk, hvordan man downloader Steam. Nå. Så nu har vi der noget at lave. Se, så går du ind på den her, ikke? Kan du se? Så går jeg ind på... Ja. Ja, så tager du den her ud på skrivebordet. Så har du Steam. Okay, jeg prøver. Ja. Steam. Nu har jeg Steam. Nu ligger min Steam ude på mit skrivebord. Steam er på mit skrivebord nu. Så trykker du 2 gange på Steam. Så kommer du ind på Steam. Så skal du bare lave en account og sådan noget, ikke? Ja. Og på den måde, du laver... Når jeg så trykker ind 2 gange på Steam, så står der velkommen til installations. Er du klar? For Steam. Okay, du er klar. Hvad, Kasper? Du er klar. Til hvad? Det vi skal i dag. Kan vi jo til biografen? Ja. Nu? Ja, du er klar. Okay, så vi skal skynde os nu, for jeg skal også i biografen nu. Så vi skal skynde os nu. Okay, du går ind på Google. Du går ind på Google igen. Nej, kan vi ikke bare gøre det på et andet tidspunkt, hvis du skal? Jo, hvis du skal... Okay, ses YouTube. Ses YouTube. Det er bare random.